Årligt dør ca. 80 mennesker i Danmark i ildebrande, og endnu flere får svære følgeskader. Over 95% af ofrene dør ikke på grund af selve branden, men mere specifikt som følge af røgforgiftning. Ofrene bliver for det meste overraskede, når de sover. Allerede efter 3 åndedræt kan den giftige røg føre til bevidstløshed, og efter 10 åndedræt føre til døden. Lad det ikke komme så vidt. Beskyt dig nu mere effektivt og bedre end nogensinde før. Det trådløse alarmsystem Sequest 2-Way og de trofaste røgalarmer kan også redde dit liv. Takket være de trådløse røgalarmer og Sequest 2-Way bliver faren opdaget i tide. Røgalarmen slår alarm øjeblikkeligt og melder om dette trådløst til centralen. Derefter begynder den 97 decibel høje sirene, som er integreret i Sequest 2-Way at hyle. Længe før røg og brand gør en flugt umulig, bliver beboeren højlydt advaret omkring faresituationen. På denne måde kan du få bragt dig selv og din familie rettidigt i sikkerhed. Derudover kan Sequest 2-Way sende et nødopkald for at få ekstern hjælp tilkaldt til ejendommen. Sequest 2-Way er et komplet advarselssystem og omfatter et stort sortiment af komponenter, der kan sikre optimalt. Professionel brandbeskyttelse er hurtigt installeret med Sequest 2-Way og uden kabelarbejde. I modsætning til almindelige røgalarmer kan du her have tillid til et system, hvor røgalarmerne er intelligent opbygget i netværk. Sequest 2-Way benytter den mest moderne trådløse teknik og tilbyder som det komplette udvidelsessystem en tryg beskyttelse imod brand, indbrud, vandskader og til nødstilfælde. Sequest 2-Way fra Arbus giver dig den gode følelse af sikkerhed.